Godmorgen og velkommen til det femte Wake Up foredrag, som vi holder her på Institut for Skole og Læring, som er Professionshøjskolens Metropols læreruddannelse. Vi holder foredragene i samarbejde med Golden Days, som i år har lavet en festival, der hedder Festival of Important Shit, som sætter fokus på kulturarven, på hvordan vi forstår den, hvordan vi fortolker den, hvordan vi bruger den. Og det vil vi her på læreruddannelsen gerne være med til at undersøge. Vi har i løbet af ugen haft nogle forskellige foredrag, som har taget udgangspunkt i folkeskolens formålsparagraf og de værdier og den kultur, der kommer til udtryk der, fordi det er på mange måder peger frem mod det samfund, vi gerne vil have. Hvad er det, vi gerne vil opdrage de kommende borgere til? Tidligere på ugen har vi blandt andet haft fokus på demokrati, på ligeværd, på åndsfrihed. Og i dag, der sætter vi fokus på den formulering i formålsparagrafen, som hedder, at man skal gøre eleverne fortrolige med dansk kultur og historie, og de skal have forståelse for andre kulturer. Til det har vi inviteret lektor Claus Elholm Andersen, som er lektor på Helsinki Universitet, og som i en årrække har været dansk lektor i udlandet, blandt andet i USA. Og selvom Claus har boet i udlandet i mange år, så har han været en aktiv deltager i både politiske og kulturelle debatter herhjemme. Du har også lige udgivet en doktorafhandling om Karl Ove Knausgård. Og det nævner jeg, fordi at du vil tage udgangspunkt i litteraturens verden, når du vil kaste et måske kritisk blik på, hvad dansk kultur egentlig er for noget. Velkommen til dig, Claus. Så på den måde kan I måske også holde jer lidt mere vågne, mens jeg taler om det her. Men jeg må sige, at spørgsmålet fascinerer mig, som det menneske nu i gang er. Hvad er kulturarv, og hvordan bruger vi? Mit foredrag i dag vil have tre dele. Første del, den vil handle om mit perspektiv. Hvor er det, jeg taler fra, når jeg taler om kulturarv? Og hvad mener jeg med kulturarv, og hvad er det for en kulturarv, jeg vil fokusere på i dag? For jeg tror, at vi ligesom gør vores perspektiv klart, inden vi begynder, er vigtigt, når vi taler om kulturarv. Så det er del 1. Del 2, det vil være sådan mere en symptombeskrivelse, og det er her, jeg vil være kritisk. Jeg vil beskrive det, jeg vil kalde en dansk historieløshed. Og her vil jeg nok komme til at lyde som det, jeg desværre efterhånden er blevet, en super gammel mand. Tredje del, det er så diagnostiseringen. Der vil jeg prøve ligesom at diagnostisere, hvad kommer den her historieløshed af? Og her vil jeg fokusere lidt på det, jeg kalder en dansk konsensuskultur. Jeg vil prøve at gøre det lidt kortere måske. Jeg ved, at jeg skulle tale i cirka 40 minutter, men jeg håber, at jeg kan gøre det en lille smule kortere end det. For min idé er, at det her foredrag, nogle af de her tanker, gerne skulle blive til en kronik, en artikel, lignende. Og derfor er jeg meget, meget interesseret i jeres kommentarer. Helt hen i dag, er der noget interessant i det? Og altså, man hører diskussionen bagefter, hvad I har at sige. Så forhåbentlig er der god tid til det. Men lad mig komme i gang med det, som altså handler om mit perspektiv. Det, der definerer mig, i hvert fald når jeg skal tale om kulturarv i dag, det er to ting. Jeg er litteraturhistoriker, og jeg er udenlandsdansker. At jeg er litterat betyder, at jeg selvfølgelig opfatter litteraturen som den vigtigste del af kulturarv. Det er derfor den, jeg vil fokusere på. Sproget indeholder vores kultur. Det er gennem sproget, vi definerer os selv. Og det er sproget, der skaber litteraturen. Og gennem litteraturen kan vi dermed få svar på, hvem vi er, hvor vi kommer fra, og i virkeligheden også, hvor vi er på vej hen. At det så lige er dansk kvalitet, eller dansk litteratur, jeg mener er interessant, har ingenting at gøre med, at jeg tror, at dansk indeholder en moralsk kvalitet, som der er nogen, der gerne vil gøre det til, eller at dansk litteratur er andre overlegen. Det er den faktisk ikke nødvendigvis. Men dansk er mit modersmål.
Det er det eneste sprog, hvor jeg kan forstå hver eneste lille nuance. Og derfor er det den danske litteratur, jeg arbejder med. Derfor er det den danske litteratur, vi bør fokusere på at hive frem. Det er bare litterat det. Så er der også det, at jeg er udenlandsdansker. Hvad gør det? Jo, jeg har ikke boet i Danmark i 15 år. De første 11 år boede jeg i USA, tre forskellige steder. Og i de sidste 4 år har jeg så boet i Finland, men stadigvæk er i USA i 3-4 måneder om året, hvor jeg også underviser hver sommer. Hvad gør det? Det gør, at man får et helt andet blik på det danske. Jeg ser Danmark udefra. Når jeg kommer til Danmark, er jeg ikke en del af fællesskabet helt på samme måde mere. Jeg oplever nogle tendenser, ser nogle ting, som jeg tror almindelige danskere, der bor i Danmark, har svære ved at se. Simpelthen fordi jeg ikke er her så tit. Jeg ser forandringer på en helt anden måde. For os, der bor et sted, så sker tingene jo løbende, vi kan ikke mærke til det. Men kommer man til Danmark en gang hver halve år, så ser man pludselig noget helt, helt andet. Samtidig så giver det her blik som udenlandsdansker også en idé om, at man kan sammenligne med de lande og de kulturer, hvor man nu er. Hvormed det danske næsten per definition bliver komparativt, når man sammenligner med andre ting. Det, at jeg er udenlandsdansker, har også gjort, at jeg på egen krop har lært, at den her idé om det danske som symboler, det jeg vil kalde symbolkulturen, ikke har noget med danskheden at gøre. Da jeg først kom til USA for 15 år siden, der kom jeg i kontakt med en dansk-amerikansk forening derovre. Og de hyldede den her danske kultur. Og det var en dansk kultur, som jeg overhovedet ikke kunne genkende. Det handlede om flæskesteg, det handlede om juletræsfester, æbleskibe breakfast, som vi havde. Og hvad der nu ellers var. Og i starten var jeg sådan meget afstandstagende til det. Men da jeg så i 2005 flyttede til Austin, Texas, så begyndte jeg at savne danske. Og det jeg gjorde helt naturligt, det var, at jeg mødtes med andre danskere, og pludselig begyndte jeg at hylde de ting, som jeg tidligere havde taget afstand fra. Og vi startede en dansk klub, en dansk forening, som fortsatte, at jeg både talte og senere at flytte til San Diego i Sydkalifornien. Og det vi gjorde, det var, at vi lavede juleklip for børnene. Vi lavede sådan noget slå katten af tynden. Og de her ting, vi prøvede som udenlandsdanskere at nærme os det danske ved de her symboler, ved nogle mærkedage. Men jo mere vi forsøgte at nærme os det, jo længere væk kom vi faktisk fra det danske. For midt i det her, den her hyldning, fejring af danske symboler og dansk kultur i USA, så foregik det hele på engelsk. Langt de fleste af os er gift med amerikanere, som faktisk ikke kan dansk. Mange af os har børn, som heller ikke kan tale dansk, ikke? Måske kan de forstå en smule dansk. Så sproget blev engelsk. Og det giver en underlig afstand. Og det er derfor, at den her, som i hvert fald politisk nogle gange her i Danmark, bliver hyldet ved det her, at vi skal fejre dansk kulturarv som symboler, er jeg meget, meget kritisk overfor, fordi jeg sådan har oplevet på egen krop, så at sige, at jo mere man går ind i de her symboler, jo mere fjerner man faktisk sig fra det, som man skal forsøge. Så altså, sproget, litteraturen, er der, hvor jeg gerne vil hen i dag. Det var altså mit perspektiv, og det er udenlandsdanskere og litteraturen, som er det, jeg fokuserer. Nu kommer så del 2, som vil være sådan lidt mere symbolbeskrivelse. Et forsøg på at beskrive det, jeg kalder en kulturløshed i Danmark, italiensk og karabler. Må lige pause det først? Ja. Kan I høre? Ja. Det kommer til at gå galt, ja. Nu pludte det. Okay. For et par år siden var jeg inviteret til Tyskland for at give et par gæsteforelæsninger på to tyske universiteter. Første stop på den her tur, det var universitetet i Göttingen, et af Tysklands ældste og bedste universiteter. Jeg ved ikke, om nogen af jer kender det. Det er måske mest kendt for, at det var der Gauss, den store matematiker, kom fra. Hvis nogen af jer har læst den Daniel Kielmans bog, Opmåling af verden, det var faktisk der, jeg
ved mest om kaos fra. Men det er også der, hvor brødrene Grimm gik, og Schopenhauer og en masse andre. Og da jeg kom til Göttingen, kom jeg ud i den her smukke by, og det der slog mig, det var, at på hvert eneste hus var der masser af mindeplader for kunstnere, litterater, forskere og forfattere. Ikke kun af gammel dato, men også af ny dato. Og det signal, jeg alt det her det sendte, det var, at det er tydeligt, at her hylder vi ånd. Her hylder vi litteraturen, vi hylder historien, vi hylder kulturen. Og at hvis man kan klare sig inden for de her områder, jamen så bliver man til noget, og det er noget, der tæller også i dagens Tyskland. Næste stop på den her tur i Tyskland, det var i München, hvor min vært, han vidste, at jeg er en stor fan af den tyske forfatter Thomas Mann. Og han inviterede mig så ud på en lille gåtur, et par hundrede meter fra det hotel, hvor jeg var inde, logeret, for at vise mig en lejlighed ude fra gaden. Og uden for den her lejlighed midt i München, sådan op på første sal, var der et skilt, et splint og nyt skilt, og også en mindeplade. Og så stod der på det her skilt, her boede Thomas Mann, da han færdiggjorde Buddenbrooks. Ikke da han skrev den. Nej, da han færdiggjorde den. Ikke? Og han tog mig videre hen og viste også, hvor Thomas Mann havde boet med sin familie, inden han emigrerede til USA, hvor der selvfølgelig også var en mindeplade af nyere dato. Og som igen slår fast det her, jamen litteraturen betyder noget, kulturen betyder noget, vi sætter fokus på den og ser den i dagligdag. Det jeg kom til at tænke på, da jeg havde været i Tyskland, det var, hvor boede Henrik Pontoppidan i København? Henrik Pontoppidan er en af mine yndlingsforfattere, danske yndlingsforfattere. Han er Nobelpristager. Vi har haft 3 Nobelpristager. Og det slog mig, jeg anede ikke, hvor han har boet hen i København. Jeg har gået kilometer rundt i København. Men jeg har aldrig nogensinde set et skilt, hvor der stod, her boede Henrik Pontoppidan. Jeg ved, han er født i Randers. Jeg ved, han døde i Rørvig, hvor han havde sit sommerhus. Men der er ikke den her hyldning af vores forfattere i bybilledet i dag. Jo, selvfølgelig er der mindeplader, ikke? Men mange af de mindeplader hylder forfatter fra 1800-tallet, som de fleste af os ikke læser mere. Vi har Johan Herman Wessel. Undskyld, altså jeg læser Johan Herman Wessel, ikke? Det er en 1700-tals digter. Han har morsom kærlighed uden strømper, men der er ikke så mange andre, der gør det. Poul Martin Møller er der et skilt for på Nytorv. Der er heller ikke ret mange, der læser Poul Martin Møller. Jeg har skrevet akademisk om, hvad hedder det, en dansk students eventyr, som er en fantastisk roman. Men den er sådan, han er ikke så relevant mere andet, end som han var Kierkegaards underviser og inspirerede Kierkegaard. Og der er også et skilt for Drachmann. Hvem læser Drachmann? Altså, vi synger Midsommervisen, men foreskrevet, hvis man læser den i dag, den er næsten ulidelig at læse. Mens de forfatter, der egentlig betyder noget, dem hylder vi ikke. Dem har vi ikke mere i det danske, på samme måde som jeg havde oplevet i Tyskland. Og det jeg ikke kan lade være med at tænke på, det er, at det at vi ikke hylder dem, ikke blot i bybilledet, men også i kulturen, tv, aviser, hvor vi ellers finder det, vores kulturelle arv, vores litterære arv, at det er en af grundene til, at vi næsten ikke læser klassikere mere. At mange danske litterære klassikere faktisk er umulige at opdrive, medmindre man går rundt på antikvariater for at finde dem. Det kan godt være, at det lyder nostalgisk, og jeg ved, argumentet mod det, jeg vil sige, det er, om litteraturen har jo udspillet sin rolle, i dag handler det om film og bla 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 bla, men det er noget vrøvl. Fordi vi behøver bare kigge på vores nabolande, Danmark, Norge, Sverige, Finland, Tyskland, for at se, at litteraturen faktisk betyder noget. Og både den nye litteratur, men også den historiske. Vi ser det, at litteraturen har betydning, det ser vi i Finland, som jeg bor i nu, meget, meget tydeligt. Der har man 2 årlige flagdage for finske forfattere. Den ene, det er for den finske forfatter, der hedder Aleksi Kivi, den første, der skrev den første finsksprogede roman, der hedder De 7 brødre. Og den dag, der er flagdag, så er det alle bygninger i hele Finland, der har flag op, og de fleste huse har det også. Børnene i skoler lærer om Kivi, de læser ham osv. Nogle måneder senere har man så en anden flagdag for Runeberg, som nogle af jer måske kender, Fenrik Ståls
bog, som er oversat til dansk. Og på samme måde lærer man om Runebergs liv. Man læser hans tekster. Min søn, han er 7 år. Han går i en godt nok en svensksproget skole i Finland. Men han ved mere om Aleksi Kivi og Runeberg, end jeg ved om nogle af de danske forfattere, jeg arbejder med professionelt. Det lærer man simpelthen i børnehaverne. Ikke? På den måde får litteraturen en betydning. Man ser det i aviserne i Finland, og i Sverige, og i Norge for den sags skyld. Den seriøse litteratur behandles. Faglige bøger om litteratur betyder noget, bliver diskuteret, bliver skrevet om. Det gør de ikke i Danmark. Der er det på nær nogle få bøger, altså langt mere bestsellers og krimier, som bliver skrevet om i aviserne. Og så er det klart, så dør den litterære arv. I Finland også var jeg ude at køre for nogle år siden, et par år siden, og jeg var sådan, hvad var en 300 km væk fra Helsinki på en motorvej, og holder så ind på en af de her motorvejstankstationer. Og det var sådan en stor transportcenter, tror jeg, de hedder i Danmark. Ikke? Og der var både et cafeteria, der var en lille supermarked derinde også, og så var der Gud hjælp med en boghandel. Den var selvfølgelig ikke stor eller velassorteret, vel? Men der var en boghandel, og man kunne få fornuftig litteratur i den. Og jeg tænker på i forhold til Danmark. Altså der hører vi, hvordan man i det, der bliver kaldt udkantsdanmark, hvordan den ene boghandler lukker efter den anden. At flere steder i Danmark har folk mere end 100 km til en boghandel. Så er det da klart, at man ikke køber bøger. Så er det klart, man ikke læser. Danmarks eneste virkelig gode boghandel er Ateneum, som endda selv efter internationale standarder er lidt lille. Lukker nu her om et par uger. Hvad der er dybt tragisk. Tag til vores nabolande, tag til Oslo, tag til Bergen, tag til Malmø for den sags skyld, og oplev de boghandlere, de har derinde. Det er sådan nogle, der er 2, 3, 4 etager. Ikke? En dansk boghandel, der har 2 etager, det betyder, at 1,5 etage, det er papir og computerspil. Men det gør det altså ikke i vores naboland. Og det her tror jeg virkelig har en betydning, når man holder op med at diskutere og fokusere på litteraturen i det offentlige. I Danmark, der låner danskerne i gennemsnit 5 bøger om året. I Finland låner finnerne i gennemsnit 20 bøger om året på bibliotekerne. Så det er måske ikke helt tilfældigt, at finnerne klarer sig så godt i de her PISA-undersøgelser. Og man kan også se det på en anden måde, da Christina Antorini, den daværende undervisningsminister for nogle år siden, kom ud og foreslog, at forældre skulle læse 20 minutter om dagen med deres børn. Jeg ved ikke, om I kan huske debatten, men hun blev jo kritiseret. Ikke? Det var formynderisk. Staten skal ikke bestemme, at forældrene skal gøre, og bla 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 bla. Cirka samtidig trak det store overskrifter i Finland, at ikke så mange forældre læste de anbefalede 15 minutter dagligt med deres børn, som de har gjort for 10 år siden. Ikke? Så der er Der sker noget, når man gør det på den her måde. Og det betyder altså noget, at når man læser, når man arbejder seriøst med litteraturen, jamen så bliver litteraturen levende, så bliver historien levende. Og det jeg mener, det er, at vi i Danmark er vi ret dårlige til at fokusere på litteraturen. Vi er ret dårlige til at fokusere på vores historie. Vi aner ikke, hvem vi er. Vi aner ikke, hvor vi er på vej hen. Og det er nødvendigt for at kunne navigere i et andet samfund, at vi ved, hvem vi er og hvor vi er på vej hen. Jeg tror, det her er noget, jeg ingenting ved om, men jeg tror, det er noget, der kan være med til at lette den integrationsproces, vi har, hvis vi kan være mere eksplicite, åbne om det. Ikke at jeg tror på kanon eller noget som helst, men jeg tror på, at hvis vi tør at være vores historie, vores kultur, arv bekendt, så bliver det lettere for folk, der kommer til Danmark, at placere vores slagene lige der, hvor de gør mest ondt. For det er jo det, vi skal have. Den skal jo ikke bruges som et museum, vores historie. Den skal bruges til at debatteres og kritiseres. Og holdes vi live på den måde. Og det ser vi desværre ikke i dag. Det, jeg taler om selvfølgelig, det er en generel historieløshed, når det kommer til litteraturen.
Men jeg ser den altså ikke kun i litteraturens verden. Jeg ser den også meget konkret, synes jeg, når jeg besøger Danmark. Og nu kommer jeg virkelig, hvis jeg ikke har lyttet som en sur gammel mand, så kommer jeg virkelig til det nu. Som en, der ikke er så tit i København, eller i Danmark, så oplever jeg virkelig, når jeg er i København, at der er en historieløshed i den her by. Ikke sådan den gamle historie, ikke? Den kan vi jo godt hylde, ikke? Vi kan godt hylde sådan noget, der er en 3, 4, 500 år gammel, ikke? De gamle bygninger og sådan noget. Men den nyere historie. Og det ser man tydeligt ved de her trends, der er. At jeg kan huske for en 12-14 år siden, da jeg kom til Danmark, der var bagels lige blevet introduceret i Danmark. Ikke? Den sommer, jeg så var i Danmark, overalt var der bagels shops, eller hvad de nu hed. Ikke? Og der var stort set ikke andet. Så kom jeg året efter, så var de alle sammen lukket. Ikke? Men så var det blevet sushi. Ikke? Så var alt det historisk væk. Året efter, så galt alle butikker, så var alle sushierne var ikke væk. Mange af dem var. Og så handlede alt om at lave en god kaffe latte. Så holdt man op med kaffe latten, og så skulle alt handle om at lave en god filterkaffe. Og for hver af de her ting, blev der så meget fokus på den her trend, at man ligesom glemte det historiske. Og derfor, når man går rundt i København i dag, synes jeg, der mangler den her historie. Der mangler de gamle frokostrestauranter. Der mangler de gamle caféer, som har været tidligere. Prøv at tage til et sted som Helsinki. I kan også godt tage til Stockholm eller Oslo. I kan også godt tage til Tyskland. Der finder man de her type butikker, der skaber en lidt mere diversitet i bybilledet. Butikker, der har ligget der fra 50'erne, 60'erne eller andet. Ikke? Resultatet er, at København jo i dag er svær at kende fra andre sådan nordeuropæiske byer. Ikke? Der har sådan en tilpas det hele, ikke? Nogle hippe butikker, ikke? Den har lidt hipsterkultur og subkultur i passende mængder, ikke? Men ellers så går vi alle sådan samlet i flok og køber og gør de samme ting. Og det skaber en, desværre tror jeg, en historieløshed. Og en anden ting jeg også nu, og endnu mere gammel sur mand nu, det er også, jeg synes også, det er påfaldende noget, der har ændret sig i København. Det er, at der næsten ikke findes gamle mennesker i København mere. Har I lagt mærke til det? De sidste 3-4 gange, jeg har gået, har jeg gået lange ture i København og prøvet at tænke, findes der ikke, og det er sådan været på Nørrebro og Vesterbro, hvor er de gamle mennesker henne? De er væk. De har ikke råd til at bo der mere. Og nu er vi jo godt nok på Frederiksberg. Og jeg ved ikke, om nogen af jer har læst Peter Høghs seneste roman, Effekten af Susan. Det er sådan hans bedste roman i lang, lang tid. Og der er der en ret morsom scene, hvor fortælleren Susan, hun siger, da jeg var barn, havde jeg 2 tanter på Frederiksberg og troede, at der kun boede gamle damer på Frederiksberg. Da jeg blev voksen, opdagede jeg, at det ikke var rigtigt. Der bor også gamle mænd på Frederiksberg. Det er en god roman, jeg kan anbefale den. Nå, men det var sådan lidt om symptomerne, som jeg ser den, og den kan altså let suppleres lidt med en kritik af den kultur, som historieløsheden her hylder. Fordi der er nemlig ikke plads til de litterære klassikere. Der er ikke plads til Henrik Pontoppidan. Der er ikke plads til Johannes V. Jensen, eller hvem det nu ellers skulle være af vores Nobelpristager i litteratur. Jeg hører fra mine kolleger, der underviser i dansk på universiteterne her, at det faktisk er umuligt, eller ikke umuligt, men at de mener, at de studerende, sidder I studerende, så I kan jo sige, at jeg tager fejl, i dag har svært ved at læse Johannes V. Jensens Kongens Fald. At de undgår litteraturstuderende at læse Kongens Fald. Hvor mange af jer har læst Kongens Fald? Okay. Det er jo, altså, det er jo en fantastisk roman, ikke? Jeg prøver at læse den hver eneste år. Det er måske den bedste danske roman, der nogensinde har skrevet. Den er ikke mere end 220 sider. Og prøv at tænke på Henrik Pontoppidan. Henrik Pontoppidans 3 store romaner, Det forjættede land, De dødes rige og Lykkepære, er hver i 2 bind omkring sådan 600-700 sider. Det hører jeg også, det er for langt at læse med studerende på universiteterne. Og hvis man ikke kan læse det som litteraturstuderende på universitetet, hvor kan man så læse det? Man kan ikke læse det på gymnasierne. Gymnasierne kan man ikke læse romaner, der er 600 sider. Så hvem er der så tilbage? På den måde uddør vores litterære arv og vores 2 store Nobelpristagere i litteratur. Og det er jo temmelig trist.
Og i stedet så får vi altså i den her litterære arv, så får vi altså en meget, meget let, som jeg ser det, sådan konsumeret kultur i Danmark, hvor vi taler om kvalitetskrimier. Hvor vi taler om kvalitets-tv-serier. Selvom de er præcis lige så kommercialiseret og lige så meget fokuseret på en målgruppe som, som de store tv-serier i 80'erne, Dallas og Dollars og hvad de nu ellers hed. Og, og bilder os ind, at det er altså det, der er den gode kultur. Men det er det nok desværre ikke altid. Det var lidt om symptomerne. Nu vil jeg prøve at komme hen til diagnosen. Og det jeg vil prøve at beskrive her til sidst, det er det jeg vil kalde den danske konsensuskultur. Og jeg ved, konsensuskultur, det er noget, vi altid hører om, når vi taler om Sverige. Er det ikke rigtigt? Jo. Og jeg mener også, jeg skal prøve at forklare, hvordan jeg mener, der er en forskel på den danske konsensuskultur og den svenske. For et par år siden, det var i foråret, jeg var i Danmark, stod jeg i metroen ude fra lufthavnen og kørte her ind til byen. Og jeg stod i sådan en gruppe af folk, og der var sådan 10 folk omkring mig. Og alle stod jo der med deres telefoner, som de altid gør, ikke? I metroen. Og der var gammelt, fra helt gammelt til helt ung i den her gruppe, der stod omkring mig. Men så pludselig kiggede jeg, så gik det op for mig. Hver en af de 12 mennesker, jeg talte, havde en iPhone. Ikke at der er noget galt med iPhones, jeg har selv en iPhone. Men det var det eneste, de havde. Ikke? Danmark er et af de lande i verden, hvor der er flest brugere af iPhones. Og igen, der er ikke noget galt med iPhones. Men sætter jeg ind i et undervisningslokale i USA, ind i et offentligt rum i USA, Finland, andre steder, så er der en helt anden spredning af, hvilke former for telefoner man har. I Danmark er det, når et trend griber os, så skal vi alle ligesom have det. Vi ser det også med Facebook. Danmark er også et af de lande, hvor der er flest mennesker i befolkningen, der er på Facebook. Der er 3,5 millioner danskere, der er på Facebook. Det er cirka 2/3 af befolkningen. I Finland der er det under halvdelen. I Tyskland er det 20% af befolkningen, der er på Facebook. Det er lidt mere i Frankrig. Ikke? Det der sker, det er, at vi stirrer os blind på en eller anden bestemt ting, og tror, at det skaber vores individualitet, og glemmer, at der er andre måder at gøre det på. Og den måde, det er, at det har at gøre med en konsensuskultur i den måde, vi konsumerer og omgås hinanden. Og det er et problem, fordi når alle konsumerer det samme, når alle læser det samme og bruger de samme ting, og igen, der er ingenting galt med Facebook, der er ingenting galt med iPhone, der er heller ikke noget galt med de Arne Jacobsen-møbler, som skal stå i et hvert dannet hjem. Problemet er, når de står i alle hjem, ikke? Så mister de det særegne. Men så er der ikke plads til divergerende stemmer. Der er ikke plads til modstemmer. Der er ikke plads til andre måder at gøre tingene på. Og det skaber et socialt pres. Vi tror alle sammen, vi handler også individuelt, ikke? Men i virkeligheden så går vi forbandet meget i flok som danskere. Anne Knudsen, antropolog, chefredaktør på Weekendavisen, hun har beskrevet det som den her konsensuskultur, som den danske rundkreds. Hun siger, at det, der karakteriserer danskerne mere end noget andet, det er, at vi sidder i en rundkreds. Okay? Rejser man rundt i verden, så er det meget almindeligt, at folk går en tur og taler sammen. Men i Danmark, der er det altid sådan noget, lad os sætte os ned, ikke? Lad os sætte os ned og snakke om det, ikke? Når der er krise i Mellemøsten, vi har en flygtningekatastrofe nu, ikke? Hvad er det, folk skal gøre? At de skulle sætte sig ned og snakke om det, ikke? For hvad er det, der sker, når vi sætter os ned? Jo, sådan helt fysiologisk, så bliver vi stort set lige. Altså, det der gør forskel på højden, det er vores ben langt mere end vores torso. Så når vi sidder ned, så er vi næsten alle sammen lige høje, ikke? Den måde, vi godt kan lide at sidde ned på, det er, at vi sidder i en rundkreds. Så kan vi ligesom alle sammen sidde og være med, og vi kan se på hinanden inde i den her rundkreds. Alle skal høres, alle skal have en mening. Den skal selvfølgelig ikke være for afvekslende.
Og den her måde, vi sidder i en rundkreds på, det bliver jo også en måde at reflektere på, hvordan det er, hvorfor det er svært for folk at komme ind i Danmark og integreres. For hvad er det, der skal til, når folk skal ind i en rundkreds, der står udenfor? Så skal vi alle sammen rejse os op, ikke? Vi skal rykke vores stole, og vi skal have plads til en til. Det er et irritationsmoment. Og det er det, vi ser i hele integrationsprocessen. Og det værste, man kan gøre i den her rundkreds, det er det, jeg gør nu. Ikke? Det er at stå udenfor og tale om den. Ikke? Og hvad er det, vi altid hører, når sådan nogen som mig, eller når der kommer kritik af Danmark, fra nogen, der ikke bor i Danmark, det er den her, de ved ikke, hvad de taler om. Ikke? Om det er FN, om det er det ene eller det andet, der kritiserer Danmark, om de forstår ikke Danmark, ikke? Man sidder ikke i rundkredsen. Det er okay at kritisere, når man sidder i den, men man må ikke gøre det, når man er uden for det. Så rundkredsen, den repræsenterer i høj grad konsensuskulturen. Og ja, vi taler om konsensuskulturen i det svenske ofte. Men som jeg ser det svenske samfund, så er den svenske konsensuskultur, den er af politisk karakter. Den handler om meninger. Den handler om køn, race, hvad vi nu ellers har. Mens vi i den svenske debat, i den svenske kultur, har en helt anden åbenhed, end vi har i Danmark. I Danmark er det omvendt. Der har vi en pluralistisk politisk kultur. Der må man mene præcis, hvad man vil, og man må råbe og skrige og gøre det på alle mulige måder. Men i vores ageren, forholden os til historien og i vores vaner med at købe osv., der kommer konsensuskulturen til udtryk. Så altså, den svenske er politisk, mens den danske er mere af kulturel og historisk art. Og jeg tror, det er det, der er noget, forklarer noget af forskellen. I litteraturens verden kommer den her konsensuskultur til udtryk ved, at alt, det gælder ikke også i kunstens verden, at alt i Danmark skal handle om trends og tendenser. Ikke? Jeg kender ikke noget andet land i verden, hvor man sådan efter et år kan opgøre litteraturen, og så sige, ja, årets udgivelser handlede om bam. Ikke? Det er selvfølgelig fint nok at kunne skabe de her trends og forbindelser i nutiden. Men ved at alt skal være en del af en trend i nutiden, misser vi den forbindelse, der er til historien. Der skabes en historieløshed i det. I litteraturens verden ser vi det nu for tiden med det begreb, der hedder autofiktion. Okay? Alt skal handle om autofiktion. Der er intet galt for autofiktion. Men autofiktionsbegrebet, det karakteriserer så forskellige forfattere som Knausgård, godt nok han er nordmand, Claus Bæk Nielsen, Josefine Klogart, Yahya Hassan, Bjørn Rasmussen, I kender alle de her forfattere, ja? Nogle af dem, som egentlig er ret forskellige. Og ja, det er interessant at se dem som en del af en autofiktiv tendens. Men ved kun at fokusere på det, så misser vi fuldstændig den historiske komponent, som vi også har i den. Lad os tage Yahya Hassan. Ikke? Ved at gøre ham til en del af en trend, enten vi kalder det indvandrerlitteratur eller autofiktion, det er lidt forskelligt, hvad man bruger, misser man den link, der er til dansk litteraturhistorie. Ikke? I et par af hans digte fortæller han om, hvordan han var kom på et hjem sammen med sin lillebror i Farsø. Er der nogen, der ved, hvilken forfatter, stor dansk forfatter, der kommer fra Farsø? Johannes V. Jensen, ja. Der er referencer. Johannes V. Jensen bliver nævnt af Yahya Hassan. Ikke? Der er flere allusioner til Johannes V. Jensen. Her har vi en oplagt mulighed for at bruge Yahya Hassan til at gå ind og læse Johannes V. Jensens fantastiske digte. Den her måde at skrive med kapitaler, altså store bogstaver igen, hvor kommer den fra? Jamen, det kommer fra Michael Strunge. Det kan jo ikke komme andre steder fra i dansk litteratur. Ikke? Vi kan tage en anden ting. Jamen, den kultur, han beskriver, den æreskultur, den voldskultur, som han beskriver i sin opvækst, hvor kender vi den fra? Islandske sagaer, det er jo næsten det samme. Ikke? De der vold og ære, og hvad de nu ellers har i de islandske sagaer. Så simpelthen ved at læse det, også historisk, så får vi det perspektiv med. Det samme gælder
Knausgård. Ved kun at fokusere på Knausgård som autofiktion, så misser vi, at Knausgård egentlig peger tilbage på store forfattere. Det er de store udenlandske modernister. Især Marcel Proust, Thomas Mann, Flaubert og andre. Ikke at vi kun skal fokusere på det, men når vi i Danmark alene fokuserer på trenden og det nye, så misser vi den historiske komponent. Og jeg tror, det der er en del af problemet her. Så jeg vil selvfølgelig, som jeg siger, ikke plædere for, at de her forfatter skal tolke sådan. Men den her danske tilgang betyder, at der ikke er plads til andre tolkninger, fordi vi er så konsensustøgende i vores måde at behandle litteraturen på. Vi danskere, vi bliver simpelthen de kykloper, som Knausgård han karakteriserede svenskerne som. Vi bliver enøjet, vi bliver historieløse, og det mener jeg, det er ufatteligt trist. For det betyder, at vores kulturarv, vores litteraturhistorie langsomt, men sikkert mister betydning og vil forsvinde helt. Så langt er vi ikke kommet endnu, og det synes jeg egentlig, det er meget heldigt. Der er håb endnu, men der er også grund til at være på vagt. Tak skal I have. Ja, tusind tak Claus for et rigtig spændende og inspirerende oplæg. Nu er der mulighed for at stille spørgsmål til Claus og til det her oplæg om dansk kultur. Ja. Lige i forhold til det du siger med, at det bliver set som en tendens med forfatterne. Forfatterne, hvis de stiller sig op og siger det, så kunne de blive for at vide, nej, men det er bare, det er ikke sådan ment, eller så hvem skal sætte det på dagsordenen? Hvem skal være taleren? Skal det være radio, tv? Du kommer og udfordrer. Hvem kan starte, at vi ændrer den måde? Det kan I. Altså ved at læse de her folk, ja. Ved at sige, at jamen, det minder mig om et eller andet. Og selvfølgelig læs det. Læs det, som om det giver mening for jer, fordi litteratur skal læses, fordi det siger os noget og giver os et eller andet i vores liv. Og det skal give os lyst på at læse mere. Men det er helt klart, der ligger en pædagogisk opgave i det, ikke? Og det er sådan i den ideelle verden, ikke? Så kan man sige, at litteraturforskerne, kulturforskerne på universitetet, deres forskning skulle lige så gerne sive ned i undervisningssystemet. Jeg tror ikke helt, det fungerer sådan mere, men det var den ideelle side. Jeg tror, der ligger en helt klart også en pædagogisk udfordring for folkeskolelærerne i det her, at sige, jamen altså, at beskæftige sig med kulturhistorie, litteraturhistorie, det handler ikke om noget historisk, det er levende. Det er, hvem vi er i dag. At det er umuligt at forstå den kultur, vi bevæger os i, uden at have det historiske perspektiv med. Fordi dem, der skriver i dag, forfatterne, de kan den, de læser den, og de forholder sig til. Jeg svarede ikke helt på det spørgsmål, det ved jeg godt. Jeg kunne godt tænke mig at spørge om, altså, der er sådan en tendens på universiteterne i København, om at alle overbygningsuddannelser skal være på engelsk, og man må ikke skrive sin PhD på andet end på engelsk. Og det tænker jeg, det gør jo også noget ved sproget i forhold til, at man bliver ved med at udvikle det, og det ikke bare bliver sådan et krimi dagligdags sprog, men faktisk bliver et sprog, man kan udtrykke sig på. Men hvordan er det i Finland og Sverige? For jeg tænker, det er vel alle lidt mindre landes vilkår i dag, at man ligesom skal tale ind i den der store globale akademiske verden. Men er der også en modstrøm der i forhold til at fastholde? Ja, og det er der i. Altså i Finland er den meget udtalt, fordi der har du to nationalsprog. Og der er det meget vigtigt at fastholde, at vi både har en finsktalende majoritet, men også en svensktalende minoritet, og de sprog skal holdes ved lige, og de sprog skal tales, og de skal bruges, og der skal skabes en litteratur inden for dem, for at holde dem ved lige. Og det har selvfølgelig også noget med Finlands historiske position at gøre, ikke? Altså, vi har den her store nabo derovre, der hedder Rusland, ikke? Som vi stadigvæk er meget nervøse overfor, hvad de kan finde på at gøre.
at den trussel er der, og derfor bliver det mere vigtigt, at sproget skal være nationalsproget. Men som forsker på universitetet, ja, så ligger vi under for, at vi skal publicere på engelsk, og det er et kæmpe problem. Ikke? Altså jeg har boet i USA i mange år, og jeg har oplevet mange danske gæsteforskere, der har været på besøg i USA, og det er jo frygteligt, altså det er jo dybt tragisk, hvor dårlige danskerne er til engelsk. Ikke? Når man kommer over og skal stå og undervise, altså for når man underviser på sit modersmål, eller på et sprog, man virkelig behersker på et højt niveau, ikke? Så kan man have den her dialog med de studerende eller med eleverne, og simpelthen lytte til, hvad de siger, og ligesom omformulere, som man gør, når man underviser, ikke? Ligesom bruger man et synonym, og prøver at gå lidt dykke lidt dybere ind i det, og det holder man op med, det er der mange, der gør, når de underviser på engelsk, fordi de simpelthen ikke har ordforrådet til det, de har ikke sikkerheden til at tale på den måde. Og ja, forskningsmæssigt er det også et problem. Altså hvorfor skal os, der sidder for eksempel og skriver om ny dansk litteratur, hvorfor skal vi skrive om det på engelsk? Det er fuldstændig idiotisk. Og så skal vi publicere det i et amerikansk tidsskrift for at få flere point. Hvem læser det? Absolut ingen. Så ja, det er en tendens, der er grund til at være kritisk overfor. Ikke? Og det betyder ikke, at jeg ikke mener, at man ikke skal tale engelsk og ikke skal bruge engelsk. For selvfølgelig skal man det. Men man skal passe på, at man ikke ligesom smider det hele ud med bandet. Det er jo også noget med at være så fortrolig med sproget, at man kan altså magte at læse de der værker. Ikke? Altså jo mere man udvikler sit sprog, jo mere... Altså, hvis du tænker på, sådan, hvor dansk er på vej hen til med der er jeg ikke så bekymret som man er. Ikke? Det sprogforskere, de taler om sådan noget, der hedder en fossilering, ikke? Og det er typisk, når man kommer i 50'erne. Jeg er ikke i 50'erne endnu, så det er derfor, jeg ikke er bekymret. Men den sproglige fossilering betyder, at man faktisk ikke udvikler sig mere, og så begynder man at blive kritisk over for det. Jeg ser det som levende, ikke? Altså, brugen af engelsk har altid været der, ikke? En gang, der hed det, når man skulle tale om babyer, så hed det spædbarn, ikke? Men så Pontoppidan igen, ikke, skrev som den første ordet baby på dansk, og siden har det været en del af det danske sprog. Ikke? Ja, tak for et meget spændende foredrag. Det skulle jeg være at sige, fordi det, jeg nu vil sige, er ret kritisk. Godt. Altså, jeg har i 75 år læst dansk litteratur, og også alle de forfattere, du nævner der. Og det, jeg kan se i retrospekt, det er, at jeg har hele tiden skulle kæmpe med, at det her handlede jo om noget andet, om nogle andre. Ikke? Altså, nu taler jeg som vagthavende kønsforsker. Og på en eller anden måde, så mener jeg, at du har ikke nævnt andet end mænd. Nej. Jo, Josefine Klaugaard, det vil jeg sige, ja, i en lang opremsning, men ellers var det bare mænd. Og jeg tror altså, hvis man ligesom vil have den der, at på en eller anden måde trænger man til, at der er nogen, der prøver på at lukke op og sige, hvordan kan denne her litteratur, som er skrevet af mænd og handler om mænd, og de kvinder, som de skriver om, det handler mest om mænds tro på, hvordan kvinder er, forestillingen om, hvordan kvinder er. Hvordan kan man lukke den op, så man får en konsensus, der omhandler hele befolkningen, og ikke bare halvdelen af befolkningen? Fordi jeg føler lidt af den rundkreds, som du snakker om. Ja, det er altså alle mændene, der sidder der, og skal vi så have et foredrag i morgen eller på mandag, som er for kvinderne. Hvordan vil du lukke litteraturen op for dem, det ikke handler om? Altså, jeg mener jo, det er rigtigt, jeg nævnte mange mænd, og jeg læser helt klart mange mænd. Jeg læser også mange kvindelige forfattere. Men kvindelige forfattere, der læser kvindelige forfattere, skaber også en tradition. Klogart er jo svær at forstå i en dansk sammenhæng, hvis vi ikke har Tove Ditlevsen med. Endnu sværere, hvis vi ser hende i en udenlandsk, hendes inspiration fra Virginia Woolf. Det er klart, vi har historisk, så har mænd været dem, der har siddet på skrivningen og været privilegeret, ikke? Og det kommer jo bedst til udtryk i Georg Brandes' Det moderne gennembruds mænd, ikke? Og der skulle vi altså vente 100 år, før Pil Dallerup lavede Det moderne gennembruds kvinder. Det, der er ved det, og det er måske noget, der handler om den debat, der har været med hvem, der kan læse hvem, og hvem, der må læse hvem. Jeg tror på, og det er let at sige for mig, at jeg er hvid, heteroseksuel mand og alle de der ting, og taler altså derfor på et forholdsvis privilegeret
punkt. Men jeg tror faktisk på, at litteraturens kraft på at formidle nogle generelle menneskelige erfaringer. At som kvinde behøves man ikke kun at læse kvindelige forfatter, som mand behøves man ikke kun at læse mandlige forfatter for at få sin identitet skabt. Men det er rigtigt, vi skal have det hele med. Og der har jo været en masse projekter, som inden for litteraturen har prøvet at give kvinderne den plads, de jo faktisk fortjener. Lige nu er der et stort projekt, det kom for nogle år siden, der hedder Nordisk Kvindelitteraturhistorie. Og den er ved at komme i en ny udgave, hvor vi ser de fantastiske forfattere, der også er her. Men det er lige et spørgsmål på, hvis jeg lige må have lov til at sige, ja. Hvordan lukker man op for det her? Ikke? Altså, vi sidder her og læser om nogle andre. Du siger, at det kan man godt for noget, men skal vi alle sammen finde ud af at gøre det enkeltvis, eller er der noget mere, man også kunne bruge på at forholde sig til? Hvordan skal kvinderne læse i alle de her mænd, og samtidig forstå, at det handler om dem, og om deres litteratur, deres historie, og hvad ved jeg. Det forholder man sig slet ikke til, sådan en. Nej, det gør man ikke mere, men det har man jo gjort tidligere, ikke? Vil du ikke mene? Nej. Okay. Ja, men jeg vil sige, at der er, altså, selvfølgelig for at... Hvad vil det sige at være en ung kvinde i dag? Jamen, læs, hvad hedder det, Asta Olivia Nordenhof. Men hvor kommer opgaven ind? Det er rigtigt. Er det en pædagogisk opgave, eller er det en statslig opgave? Det kan jeg ikke svare på. Der er et det var et dårligt svar også. Det var et dårligt svar, jeg giver. Ja. Jeg har måske et bud. Måske man bare kunne læse mennesker frem for køn. Jeg kunne godt tænke mig at spørge om, hvordan du har tænkt dig at bruge den privilegerede position, som du siger, du selv står i, til at finde, det er også det, men dit spørgsmål, hvem er det, du vil adressere? Du skyder ret bredt, du skyder på et helt samfund. Kunne det være mere specifikt i forhold til nogle bestemte institutioner, der faktisk varetager nogle betydningsfulde privilegier? For eksempel nyhedsredaktioner. Det kunne være en del, ikke? Altså det jeg gerne vil gøre, første omgang, det er at få startet måske en debat omkring det her, og det er derfor, jeg jo gerne vil måske se, om de her tanker kan egne sig i en kronikform. For ved at få lagt dem ud, ikke, så kan vi tankerne ud, jamen så kan man se, hvad er rigtigt, hvad er forkert, og få forskellige synspunkter ind. Jeg tror på den offentlige debat til at starte sådan noget og skabe en bevidsthed om det. Ved at gøre det, jamen så kan det være, at vi visse kulturredaktører, litteraturredaktører rundt omkring føler en vis, et ansvar over for at begynde at beskæftige sig med nogle lidt andre ting. Og jeg håber rent politisk, jamen så håber jeg da, at vi kan få en ny diskussion om sådan noget med bibliotekspenge. Jeg håber, vi kan få en fornyet diskussion om moms på bøger, der bliver solgt. Jeg håber, vi kan få en ny fornyet diskussion om faste bogpriser, en fornyet diskussion om, hvorfor der lukker boghandler i massevis rundt omkring, og vi ligesom gør biblioteker nu om dagen til sådan multimediehuse, i stedet for huse, der faktisk har bøger. Men frygter du ikke lidt, at du drukner med dine nuancerede synspunkter i den her følelses i voldske udtryksblod, som kommer ud fra massemedierne i dag. Altså, du vil jo drukne i et kommentarspor, hvor at alle de der kritikpunkter, som du prøver at gendrive med, at ja, jeg ved godt, jeg står og udtrykker den her holdning, som jeg har hørt før, med en bummelummelum. Men folk har allerede lukket ned der, fordi de allerede vil grebe den frustration over det, du repræsenterer, måske. Det er selvfølgelig en fare, men jeg tror, hvis jeg... Altså der er jeg så gammeldags, jeg er vel så kulturradikal, at jeg tror på, at det stærke argument nok skal vinde. Altså, at hvis jeg faktisk har... Måske det der, har du overvejet, hvilket format du vil bruge, du ser kronik, det er jo også lidt gennemtærsket, kan man sige. Det er en gennemtærsket, ja. Kunne det være andre måder, hvor... Jeg savner måske bare lidt, vi går at vide, at de unge skal være innovative hele tiden. Det er jo simpelthen så... Samfundet skal være innovative. Ja. Men nogle gange kan man også vælge opfinde sig i, hvad er det for... et middel, man bruger til det her budskab.
Altså et innovativ er jo et af de her dejlige, fuldstændig tomme ord, ikke? Altså, der bliver brugt. Ikke? I USA bruger man altid ordet management, ikke? Og leadership, og det er sådan fuldstændig tomme ord, som er blevet sådan nogle buzzwords. Når det er sagt, selvfølgelig, det er noget, jeg gør i min forskning, det er noget, jeg gør i min dagligdag, det er noget, jeg gør i min undervisning. Ikke? Når jeg underviser, så prøver jeg virkelig at gå ind og sige, jamen det her, det betyder noget. Når vi læser litteratur, så handler det ikke om et eller andet abstrakt, historisk, ideologisk, et eller andet. Det handler om dig. Ikke? Hvad kan du bruge det her til? Hvordan kan du forholde dig til den her bog, du læser? Det er den opgave, jeg kan gøre som forsker og underviser. Jeg kan skrive min forskning i et sprog, så andre faktisk kan læse det og forholde sig til det. Om 2 uger skal jeg tale om Knausgård for en flok af altså gymnasielærere på danske gymnasielærers, dansk lærers årsmøde. Jeg prøver at skrive i deres publikation også, det der hedder Dansk Noter, for at få den vej også. Det er det, jeg kan gøre. Altså, jeg er ikke politiker, jeg kan ikke skabe debatter, jeg skal ikke tage det op i råd eller noget som helst. Jeg kan skrive, jeg er et politisk menneske, og jeg kan undervise, og det er det, jeg gør. Ja, der er lige tid til et spørgsmål til. Ja, nu sagde du gerne vil have nogle input til det. Meget gerne. Yes. Så jeg har faktisk lidt forskelligt, hvis og det er okay, at jeg lige siger nogle forskellige ting. I forhold til det med mindesplader på bygninger og så videre. Der er det sådan i Danmark, kan jeg bare fortælle dig, i forhold til vejnavne. Der er det sådan, at man anbefaler, at vejnavne kun kan hedde noget som af folk, der er opkaldt efter afdøde. Fordi der er en risiko for, at selvom du vil opkalde et navn for en, der er 80 år, Dalai Lama, eller en eller anden kendt, som er højt op i alderen og har levet et meget respektabelt liv osv., men der er jo en risiko for, at inden de dør, at de laver noget snask. Ja, det er... Så det er men der er jo nogle byer, for eksempel Hobro, har jo hyldet Tom Christensen, som går uden for det her. Men det er bare sådan lidt pudsigt. Men jeg må sige, der er så også med vejnavne. I Danmark bliver det bestemt politisk, ja. Med selvfølgelig med forskningsinput. Yes. Hvis du ser Norge og Finland, så er det forskere, der bestemmer. Så er det navneforskere, der bestemmer. Der er ingen politisk indblanding. Og så vil sige, der har vi, altså i Danmark bliver det gjort til en politisk slagsmål, ja. I stedet for en... Ja. En måske en historiemæssig lektion, eller hvad man skulle kalde det. Ja. Nå, undskyld. Ja. Så var det i forhold til det der med, jamen, nu i dag, der er det sådan, så at man går, der er ikke så mange, der ser Flow TV mere. Altså, der er ikke så mange, der ser TV fra klokken 8 om aftenen til klokken 10, så derfor så man går over til at de unge går ud og udvælger, hvad de vil se på Netflix og så videre og så videre. Men jeg hørte forleden faktisk der i boghandlen, som er lige ved at lukke, at der er en tendens til, at folk de begynder at vælge de ting, som er mere dybdegående. Altså, så der er et håb for, at P1 og så videre kan overleve. Og også i USA. Så det kunne du måske undersøge lidt mere. Ja, der, ja. Godt. Så i forhold til det der med, at vi alle sammen søger kaffe latte og så videre, det er jo fordi, at der er rigtig mange penge i det. Der er jo ingen, der kan sige, at der er andre end for Starbucks og Nespresso, de har jo virkelig lavet det som en rigtig, rigtig god business at drikke en ganske almindelig kop kaffe. Og det er jo fordi, at industrien, den søger der, hvor pengene er, og jo mere de kan customize det til vores behov, jo lettere tjener de penge. Så det er... Altså jeg har slet ikke... Altså min første 2-3 år i USA brugte jeg halvdelen af min månedsløn på, Starbucks. Og så jeg har lagt mine penge der. Så det er jo ikke det, jeg kritiserer. Det, jeg kritiserer, det er, at det bliver det eneste i en årrække. Der kommer til at eksistere, og så året efter bliver det noget nyt, og så er sporene af det historiske væk. Lad os tage, jeg kan huske, da jeg først, de første år, jeg var i USA, hvor jeg kom til Danmark, ville jeg gerne have smørbrød.
Ikke? Jeg blev sådan en rigtig udenlandsdansker, ikke? Skal jeg have røde pølser og smørbrød, når jeg er i Danmark? Og der kunne man ikke få det. Altså, jeg kunne gå ind til Ida Davidsen, ikke? Og en, der lå, det gik også den her ind på Gammeltorv. Men alle andre steder var væk. Hvad ligger der en enkelt smør? Der ligger ret mange. Prøv at tage til provinsen. Prøv at tage til Aarhus. Prøv at tage til Odense. Det var umuligt på det tidspunkt. Så kom der en trend. Ikke? Så blev det ligesom populært. Ja, så blev det populært at gøre det igen. Men der var nogle år der, hvor det faktisk var ret svært at ponere nogle enkle steder at få en. Og det var egentlig bare det, jeg ville have fat i. Der er lige tid til et sidste spørgsmål herover, og så lukker vi ned for spørgsmål. Nede i Prejbord er der en mindeplade på et hus, hvor der står, her har Goethe kastet op. Så nogen har vi ikke rigtig, det rigtige, men vi har hernede af Frederiksberg Allé en hel række mindeplader i fortovet. Men det er karakteristisk nok filmskuespillere eller skuespillere, som peger på, at hvor meget man opdrages visuelt i dag. Hvor meget betyder det ikke for læsning af litteratur, at man egentlig i højere og højere grad satser på det visuelle, og dermed også på film. Og der har vi jo i Danmark en meget god tradition for at lave gode film. Men hvor meget går det ud over litteraturlæsningen? Fordi vi måske også har vanskeligere ved at visualisere den ældre litteratur. Jeg tror egentlig ikke nødvendigvis, den behøver at betyde noget. Det ser vi på andre lande. Der kan de eksistere side om side. Men i Danmark har vi bildt os ind, at filmen, at tv-serier, hvad det nu end, har overtaget den rolle som samlingspunkt, som litteraturen tidligere har haft. Men filmen har aldrig, vil aldrig have den samme sproglige dynamik, vil aldrig have de samme sproglige nuancer, vil aldrig have den samme arbejde med sproget, som litteraturen har. Og det mener jeg, det der er problemet. Intet galt med film, altså jeg ser mange film. Så. Danske film arbejder jo i høj grad med menneskelige problemer, og altså, hvor man så måske selv må formulere, hvad det her drejer sig om. Men litteratur handler om koncentreret sprog, ikke? Et koncentreret, ja. Mættet sprogligt, ja. Udtryk. Det gør film ikke. Nej. Film den skaber, arbejder for at skabe en fortælling, for at skabe en historie på en anden måde end litteraturen. Mit spørgsmål går så også på om det, at man i højere grad er vant til at arbejde med synet, om det går ud over det sproglige. Det må du spørge litteratursociologer om. Det er jeg simpelthen ikke kvalificeret til at svare på. men apropos Frederiksberg Allé, ikke? Vi kunne tage herned, ikke? At jeg går ikke ud fra, jeg har ikke været ned og se ned på, men at på hjørnet hernede, der boede Dan Turell, ikke? Han har været død nu i 15 år, skulle det ikke være det sket. Vi skal ikke mere et par hundrede meter væk herfra, hvor Riffbjerg boede de sidste år af sit liv, ikke? Altså, skal der ikke, ja, der, vi har Naturals plads, det er rigtigt, det der er kommet, men der er der i hvert fald noget at tage fat på. Ja, vi vil sige tusind tak til Claus Elholm Andersen. Og så vil jeg også sige tak til alle jer, der er kommet. Rigtig dejligt at se så mange af jer. Nu er Ateneums boghandel blevet nævnt et par gange, så jeg vil benytte chancen til at gøre opmærksom på, at der er blevet oprettet en forening, der hedder Ateneums Venner, hvor man kan bidrage til, at vi kan beholde den her boghandel. Der ligger blandt andet lige heroppe nogle brochurer, så I kan se, hvordan I kan hjælpe til med det. Tak for i dag.